Hej, her kan du se, hvordan du skal logge på Nota på din iPhone. Find App Store på telefonen. Tryk på Søg nederst på skærmen. Søg på Nota og vælg Nota Bibliotek 2.0. Tryk på Download-skyen. Find og klik på ikonet Nota Bibliotek 2.0. Vælg Log på med brugernavn/CPR. Se mere på kcthisted.dk.